Hej Amalie. Hej. Hvad er det, I skal til at lave nu? Vi skal til at lave sådan nogle vores klassenavn med sådan nogle papir. Og vi skal lave sådan med nogle papirer, som vi skal holde over hovedet, og så bliver der taget et billede op på luften. Eller ikke op på luften, sådan lidt op på luften, ikke? Op sådan en kran. Og vores klasse, de laver en smiley. Jeg fortalte om Iron Man, og det var, at man løb. Nej, først der svømmede man 3 kilometer. Nej, 3,1 eller andet. De andre har sagt 4. Ja, okay. Det er nok bare der 4 kilometer. Og så cyklede man 180 kilometer. Og så løb man 42,2 kilometer. Jeg synes faktisk, det var spændende at høre. Ja, og det var ikke noget, jeg kommer til. Jeg synes, det er sygt, at han har gjort. Kunne du nogensinde selv finde på det? Nej. Jeg kunne finde på lidt en triathlon, men ikke en Ironman. Han dolkede den i hovedet. Nej, han stak den. Men nu. Ja. Lad os komme i gang. Hvad synes I om dagen indtil videre? Jeg synes, det har været rigtig sjovt. Det er noget spændende og anderledes. Jeg slet ikke forestille mig det her. Hvad laver I? Det har været rigtig sjovt. Vi laver ballonleg. Hvad er der sket? Hvad er der sket? Er Paul død? Og I har ikke tænkt på, at I bare kunne finde en ny Paul? Nej, for der er ikke